Ja, ja. Men ski og så det her. Ja, jeg er klar. Brug armene til at komme i gang. Ja. Sådan. Nu tabte jeg min sko. Ja, ja. Sådan der. Jo, det gør det så. Kom nu. Ja, hvad så? Ja, og. Ja, nu er jeg. Kom nu. Jeg er klar. Det er bare ærgerligt. Kan jeg heller ikke. Af min balle. Kom nu. Ja. Hvad skal jeg fyre åndssvagt, ja. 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 Snart i hvert fald. Det gør ikke særlig ondt, der er blødt. Skal jeg lige fjerne de store sten? Ja, tak. Nej. Hvis jeg så får madfart på, så lander jeg bare i stedet for at stille. Okay, så skubber jeg dig ud over kanten. Fordi kanten rammer lige dernede i, og så bum. Ja. Det lyder som fysikskøn, der. Jeg er nødt til at skubbe mig alt muligt. Okay. Skal jeg ikke lige finde et sted, hvor den kan stå, så? Jo, men... Ja, okay. Klar.
tæller vi til 3. 1, 2. Klar! 1. Kom nu. Jeg har en telefon, jeg ringer til Falk. Nu slår jeg mig ganske. Hvorfor tænker vi ikke på, at vi skal have cykelhjelm og knæbeskytter og håndledsbeskytter og... Fordi så slår vi os ikke nær så meget. Nej, netop. Jeg vil ikke alligevel. Du har lige gjort det. Ja, det var sweet. Nu hopper jeg nemlig knæene ned i de sten, der ligger der. Hvilke sten? Jeg har fjernet alle sammen. Den ligger og vipper på afgrunden. Sådan der. Men det sagde, at skulle hjælpe. Ikke så langt. Det kan ikke lade sig gøre. Ja, det hedder så haleben, lille pus. Du har sgu da kørt over i den der store gren. Det er sgu da dumt. Ja, bare minus 300 km/t. Og det var så sommerkalkning. Det er din kalkning. Ja, man skal kælke. Ja, okay. Det var sommerkalkning, og de medvirkende var hende der og mig. Godt, stop så.